Værsgo. Hej. Hej. Og nu er vi på vej til Italien. Ja. Og skal til at overnatte her. Ja. Tyskland. Ja. Hvor langt ned i Tyskland er vi? Mega. 105 rigtig langt. Vi er 30 km fra München. Ja. Og vi har fundet et værelse. Ja. Hvor ligger Østrig henne? Det ligger Hvilken retning? Lige dernede. Ja, lige dernede. Ja, kan man se bjerge? Ja. Jo, man kan faktisk se bjerge. Nu filmer jeg lige derovre. Derovre kan man se nogle af bjerge. Ja, Jeg kan se det. Nu vil jeg gerne. Og så ligger det højere bjerg der, men den kan vi ikke se herfra, vel? Nej, det var svært. Nej. Vil du vise en sejt værelse, vi har fået?